Hej Tobias. Ved du hvad? Jeg har været helt alene hjemme i dag, da du ikke var her. Og ved du hvad? Så kom der en sygeplejerske ind, og så sagde hun, altså helt ærligt, hvem er det, der har tisset på gulvet? Og ved du hvad jeg gjorde? Jeg gemte mig, og så tog hun fat i min arm, og så sagde hun, Geo, ved du, hvem der har tisset på gulvet? Så sagde jeg, nej, det ved jeg ikke noget om. Det ved jeg ikke noget om. Det er i hvert fald ikke mig. Og så kaldte hun på en anden sygeplejerske. Og så kom den anden sygeplejerske ind. Og så sagde han, altså, hvem skal tørre det griseri op ned på gulvet? Jeg vil altså ikke tørre det op. Det tis, det lugter, altså. Og jeg var ved at dø af grin, Tobias. Jeg gemte mig under din hovedpude. For jeg var så bange for at fortælle, at det var mig, der havde gjort det. Og ved du hvad? Så da de havde tørret det op, så grinede jeg helt vildt. Og da de så var gået, ved du hvad jeg så gjorde, Tobias? Jeg var rigtig fræk i dag. Så tissede jeg på gulvet en gang til. Og så trykkede jeg i den røde snor. Og så kom der en sygeplejerske ind, og så sagde hun, ej, helt ærligt, nu er der nogen, der har tisset på gulvet igen. Det er vel ikke rigtigt, sagde den store læge, der kom ind. Og ved du hvad? Jeg gjorde, Tobias. Jeg gemte mig inde i skabet, for jeg var ved at dø af grin. Og ved du hvad? Lige et øjeblik. Jeg skal altså lige tisse. Jeg tisser lige på gulvet. Du siger det ikke til nogen. Øjeblik. Psst. Altså, Geo, du tisser på mine bukser. Ups, det må du undskylde. Ej, det er altså noget værre griseri. Altså, helt ærligt, Geo, du har tisset på mine bukser. Har jeg tisset på dine bukser? Det er jeg godt nok ked af. Ej, det må du meget undskylde. Ej, helt ærligt, Geo, det er virkelig noget griseri. Hvem har nu tænkt sig, skal jeg rende rundt med tissebukser på? Hvad? Ej, nu er du virkelig en gris, Geo. Altså, helt ærligt. Det kan ikke være rigtigt, det må du altså ikke. Undskyld. Men jeg er altså ikke færdig med at tisse nu. Du bliver nødt til at flytte benene, for så tisser jeg på dig igen. Psst. Ej, Geo, din gris, altså. Helt ærligt, Geo. Hvad er det, du laver? Ej, Tobias, jeg kom til at tisse på June. Ej, hvad skal vi gøre ved det? Hvad skal vi gøre ved det? Jeg kom til at tisse på June. June? Ja, hvad nu, Geo? Du er altså lidt af en gris. Jeg sidder her med plaskevåde tissebukser nu. Altså, helt ærligt. Jamen, hvad skal jeg gøre, når jeg skal tisse? Skal jeg jo tisse? Ja, men du skal jo ikke tisse på mig, Geo. Du skal tisse på toilettet. Toilettet? Hvad er det for noget? Ja, det er sådan noget, der er ude på gangen, hvor man kan sætte sig op på et toilet og tisse. Det har jeg aldrig lært. Kender du et toilet, Tobias? Hvad? Altså, jeg har lært, at man skal tisse, hvor man skal tisse. Jeg tisser altid på gulvet. Ja, men det er altså noget griseri, Geo, helt ærligt. Hvem skal nu tørre det op? Også alt det, der ligger nede på gulvet. Prøv at kigge herned. Altså, det er altså noget værre griseri. Ej, prøv lige vent. Jeg er altså ikke helt færdig med at tisse. Jeg skal altså tisse igen. Flyt dig. Psst. Ej, ved du hvad? Du er godt nok en gris. Altså, når sygeplejerskerne kommer ind, Geo, hvad skal jeg så sige? Det er jo ikke mig, der har tisset i bukserne, vel? Altså, hvis sygeplejerskerne kommer ind, så siger jeg, at det er June, der har tisset på gulvet. Nej, Geo, det gør du i hvert fald ikke. Jo, det gør jeg. Er det ikke rigtigt, Tobias? Det er ikke mig, der har tisset på gulvet. For ved du hvad? Tobias, han er min allerbedste ven. Og han siger i hvert fald ikke, at jeg har tisset på gulvet. Vel, Tobias? Gør du vel? Nej, det gør han nemlig ikke. Ej, jeg skal faktisk også slå en prut. Prøv lige at vente. Her, hvordan lugter. Ej, Geo, helt ærligt. Du tisser på mig, og du prutter mig op i hovedet. Nu tror jeg, det er på tide, du går i seng. Ej, skal jeg sove nu? Skal du også sove, Tobias? Nu tror jeg heller ikke, jeg skal tisse mere i dag. Kan du sove godt? Kram til min allerbedste ven. Godnat, Tobias. Nu siger vi godnat.